Hej, og velkommen til. Det er Pia her. Vi skal fortsætte med min junk journal. Og det er min design team projekt fra Louise Heinzel. Jeg skal lige ind og have fundet os her. Den er ikke kommet frem endnu, kan jeg se. Kan jeg lige prøve at kigge her. I morgen skulle det tage sådan lidt lang tid i starten her, men det er fordi, jeg skal finde den. Så jeg kan høre, om der er lyd på og alt sådan noget. Lad os se. Ja, der var lyd på. Super duper godt. Og jeg kan se, at jeg har fået rykket til mit kamera igen. Jeg er rigtig god til at rykke til det kamera her hele tiden. Sådan der. Det var bedre. Nå, det er simpelthen min junk journal, der hedder Susi. Og hvorfor den hedder det? Det er simpelthen på grund af en barndomsveninde, jeg havde. Hun eksisterer stadig selvfølgelig. Hun er stadig i live. Håber jeg da. Jeg snakker desværre ikke med hende mere. Men hun var rigtig glad for hunden. Så derfor tænkte jeg, så skulle den hedde Susi. Og vi åbner op her og kigger indeni. Jeg er blevet enig med mig selv, at hvis jeg beslutter mig for at have noget bagpå her, så bliver det simpelthen til slut, når det er, alle sider er fyldt ud og så videre og så videre. Og så må vi tage den derfra. Så jeg tror lige, at jeg laver lige et par knuder her. Hvis det kan lade sig gøre. Sådan der uden at ødelægge dem selvfølgelig. Bare lige sådan, så de er væk af vejen. Sådan der. Og sådan en snor her, vi også lige skal have væk her, kan jeg se. Så fast derovre. Det er meget elektrisk, det der silke her. Nå. Vi går indenfor, og jeg har valgt at vente med også at lave min forside og min bagside, indtil da jeg ved, hvor meget jeg har inde i. Og her foran, der tænker jeg, at vi skal have lavet et eller andet. Og jeg havde den her rest til, så tænkte jeg måske, at vi skulle lave et eller andet sjovt med den her, eller noget. Så jeg tænker lige, at vi måske lige skulle klippe den til. Vi lægger lige den her ud til siden. Sådan, så det bliver nogenlunde jævnt. Jeg kan se her, der er også lidt her. Sådan der. Og lige lidt her. Bare lige sådan, så det ikke bare er vinterskævt. Og så fjerner jeg lige et par travler her. Sådan, så det er nogenlunde der. Sådan der. Det ser meget godt ud. Der bliver meget firkantet, synes jeg. Det er godt nok. Yes. Oh, jeg skal lige have fjernet låget her fra mit skraldespand. Sådan. Og ovenpå der, så tænkte jeg, vi havde den her lille søde en, og der var noget grønt i, og der er grønt i her, og temaet inden i, det er sådan meget orange, grøn, og det kan jeg lige prøve at vise her. Det er grønt. Det meste af det er sådan noget grønt noget hele vejen igennem her. Så det er grønt, grønt, grønt. Det er næsten den her, der skulle have siddet et eller andet green doggy eller sådan noget. Men den grønne kører igennem hele vejen. Og så det der vintage look. Så jeg prøver at holde det sådan lidt i det grønne vintage look. Og så lidt i noget orange noget, tror jeg. Men alligevel sådan, så det matcher hele vejen. Så vi skal også have indfarvet noget bånd og sådan noget. Men jeg tænker lige, vi skal lige prøve at sætte den ordentligt i gang, så vi kan farvelægge lidt bagefter.
Men det her, det ser jo fint nok ud, men jeg tænker også måske, at vi skulle have et eller andet bagi. Og bagi, der skal jeg nok lige op her og have. Jeg kan se, om jeg kan finde min... det kunne jeg ikke. Jeg tænkte på... ja, hvad tænker jeg på? Hvad tænker jeg på? Jeg har sådan en kog stående lige heroppe. Deroppe. Jeg kan lige prøve at kigge hernede i min anden kog her. Ja, men ved du hvad, vi har noget her, vi kan bruge. Der. Og så har vi noget bånd her også, vi kan bruge. Noget her. Lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Og det guld, det tror jeg ikke, vi skal bruge her til den her. Det lægger jeg lige væk her. Sådan der. Og vi har også nogle rester liggende herovre, måske også vi kunne bruge noget af det. Her. Den vej måske. Sådan der. Jeg vil lige klippe lidt af den af. Vi kan lave lidt en tråd i os her. Sådan der. Så det ikke bliver for fin at se på, ikke? Selvfølgelig bare lige at sætte den lige. Den er lidt skæv, den her, synes jeg. Så skal vi sætte den nedenunder, måske. Nej, så er der nogen på. Sådan der. Minder vi lige der. Sådan der. Og måske noget den her også. Det kan vi godt. Så tror jeg, at vi klipper den op her. Så den kommer til at ligne som om, at den går ud i en spids. Sådan der. Jeg vil lige lidt tråde her også. Det kan jeg godt lide. Så det bliver sådan for fint, fint-agtigt. Jeg kan godt lide, når det stilede og sådan noget, men jeg kan også godt lide, når det ser sådan lidt, lidt brugt ud. Hvis man kan sige det sådan. Sådan der. Så lige vi fjerner dem her. Det kan vi lige derovre. Og måske lige et par dutter her måske. Et par bolde-agtigt. Jeg har gang i den store saks i dag. Sådan der. Ja, det ser meget pænt ud. Lad os se om vi så også lige skulle have en den her indenunder måske. Sådan der. Lige så vi kan se, det kan I godt. Jeg tænker, hvis man rykker den her ovenpå her. Så vi får lidt blonde også samtidig med. Sådan der. Det tror jeg ikke rigtigt. Jeg skal lige se op på skærmen herovre. Nej. Jeg tror, vi fjerner blonden herfra. Og så lader det være sådan der. Vi kan lige prøve at se, hvordan det vil se ud med lidt tyl bagi. Jeg ville ellers putte noget ostelæret bagi, men det er blevet væk fra mig. Jeg har også kun næsten lige siddet med det. Det kan man ikke rigtig se. Hov. Så kan det være, at vi måske skulle prøve det her blonde her. Eller om det måske bliver for stort. Så kan vi måske lige farve det en gang. Den anden vej her. Prøv lige at gøre det den her vej. Sådan der. Så det her nede for neden her.
Nej. Det ser meget sødt ud, faktisk. Lad os lige prøve det en gang. Så tror jeg, at vi lige klipper. Sådan den op. Klipper vi den her. Der. Så prøver vi lige at se, hvordan det bliver. Jeg trækker lige ærmerne op her. Så tager vi bare lige min det underlag her, jeg har brugt her til lige at farve lidt med. Og så bare lige min... Der er distress oxide på. Oxide. Med Vintage Photo. Bare lige for at give det lidt farve, og det ikke bare bliver sådan noget wow. Agtigt. Bare lige sådan lidt hist og pist her, og det samme også lige på den her med bolden her. Sådan der. Super. Lad os se, hvor spobin og lin kan holde til det her. Det er jeg lidt spændt på. Så vi putter lige lin på kanterne her. Jeg har jo eksperimenteret lidt med nogle forskellige lim efterhånden. Og som man, eller som nogen siger, så har jeg et et limfetis. Når man har et fetis, så er det fordi det er noget man man godt kan lide, noget man går op i og så videre. Jeg vil sige, jeg går ikke op i hvordan det bliver produceret og hvad det indeholder og så videre. Men jeg går op i det, om det er noget, der fungerer for mig. Altså udtalelsen på ordene og så videre, det er jeg ret ligeglad med. Bare det fungerer for mig. Og nu havde jeg også købt den der i USA. Den der Fabric Tech. Og der er det sådan, at det er meget, meget dyrt. Så jeg vil prøve at se, om jeg kan holde mig til det, vi har i forvejen. Og jeg har jo min bogbinderlim. Den ene side, jeg bliver nok nødt til lige at prøve det hele side på her. Fordi ellers når det er tørre. Giv den nogen have det her i midten her. Jeg kan lige trykke det lidt ned. Sådan der. Vi kan gøre det her op i stedet for. Sådan der, så gør den der går nok lidt ud over skidpyt med det. Vi prøver også lige her. Men jo, jeg har rigtig, rigtig mange lim. Og jeg kan godt lide, som sagt, at prøve dem af. Og se, hvad der dur for mig. Så fordi der er måske noget, der dur for mig, er det ikke ens betydning med, at det dur for dig. Så jeg vil helt klart anbefale, at hvis du har en lim, du er rigtig, rigtig glad for, så behold den. Bliv ved med at bruge den. Bare fordi der er andre, der siger, at jeg bruger den og den og den, at du så også skal gøre det. Nej, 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 nej. Overhovedet ikke. Altså, man skal gøre, hvad man selv bedst synes om, hvad ens pengepunkt synes. Min pengepunkt siger ikke ja tak til flere af de flasker fra USA. Fordi det er meget dyrt. Så ja. Jeg prøver lige at trække den lidt tilbage her. Sådan der. Jeg kunne nok have klippet midten af måske. Jeg skal bare lægge nogen på hinanden sådan der. Prøv lige her. Sådan der. Og så tager vi lige den her. Jeg tror altså, vi bliver nødt til at klippe den op sådan her. Så kan man heller ikke se det. Så blev den fin. Fin, fin, fin. Fin og fin.
Det ved jeg ikke. Jeg bor der ikke. Jeg bor på Sjælland. Vestjylland. Så hvis du sidder derude og tænker, at du kunne rigtig godt tænke dig at scrappe lidt med nogen eller et eller andet, og du ikke rigtig ved, hvor du skal tage hen eller noget, så er du da hjertelig velkommen, hvis du er på Vestjylland alligevel. Så kom ind for og sig hej, altså. Jeg bider ikke eller noget. Og jeg hjælper altid gerne, hvis der er der et eller andet, man er i tvivl om. Eller for at få nogle gode idéer til et eller andet, måske eller noget. Så er jeg lige her. Sådan der. Så tager vi lige dem lidt mere. Jo, det gør jeg. Nogen vil også klipse dem sammen. Eller sy dem sammen. Men jeg er ikke så god til at tage min symaskine frem. Jeg har ellers fået en rigtig lav symaskine af min far. Og den virker det hele. Men jeg har bare lige brugt den. Det er så irriterende. Jo, jeg tror, jeg har brugt den, hvad, maks 10 gange eller sådan noget. Det er lidt øve. Men min far spørger også lidt, bruger du nu den der symaskine der, du har fået af mig? Ja. Det er lidt synd for ham. Sådan der. Og så de her. Bolde dine nogen. Lige en hund, der drømmer lidt. Sådan her. Så synes jeg da helt klart, den bliver rigtig fin, den her. Vil den være pænere selv måske? Nej, vi skal have den her på læg. Ja, vi skal. Vi skynder os at putte den på. Jeg håber, det holder. Sådan der. Sætte den her lidt ud, måske. Der. Fordi så kan vi nemlig lige putte sådan en her på her, som indikerer, at det her det er den første. Første cover. Nej, den var mere blå, end den var noget andet. Den første tager vi bare, tror jeg. Og det her, det er fra Louise's kit, der hedder Rome, som jeg også har lavet en junk journal med. Og der kom jeg i tanke om, der var mange ting der i, jeg godt kunne bruge, så derfor tænkte jeg, så printer jeg noget af det ud, og så putter jeg på her. Så jeg tænker, at den skulle sidde her, og skal vi da have lige puttet noget på her. Så vi starter lige med at putte lim på den ene side her. Jeg også tror, at der er blevet roligt herhjemme igen, altså. Men nøj, hvor jeg også savner det lille krapyl. Den lille killing der, jeg har. Eller havde, ved det. Nøj, hvor jeg savner ham. Han satte jo fod i det hele her, så nu er der bare monster stille igen. Men jeg kunne desværre ikke give ham alt det, han havde brug for. Så jeg er kun glad for, at han er kommet hen til en familie, som jeg ved, han får det rigtig, rigtig godt. Sådan der. Så har vi på den lille tab på. Sådan der. Så tænker jeg, at vi havde lige noget af det der sølv bling bling der.
Hvad er den her, jeg har lige fået? Af en sød veninde. Kan jeg lige finde ud af, hvor jeg har lagt den henne. Jeg har lige klippet et stykke af. Nå, vi tager en ny så. Hvor er det typisk mig sådan noget? Nej, den er ikke. Nå, pyt. Vi gør sådan. Jeg tænker, at vi skal bare lige have sat et par stykker på. Så kan vi lige tænde det derop. Og vi skal have min pincet. Jeg tænker, at han skal sidde herude. Skulle man lige putte noget under måske, eller skal vi sætte den lidt inden? Jeg tror, vi sætter den lige her i kanten der. Det gør vi. Jeg sætter den lige her. Lidt ned måske, hvis det kan lade sig gøre. Cirka sådan der. Super. Jeg skal lige have en tår og min kaffe. Sådan der. Vi skal også lige fjerne den her dims her. Sådan der. Det blev rigtig fint det her. Så kan man også lige sætte sådan en her for oven her. Og så kan vi skrive kapitel 1. Jeg ved ikke lige helt. Det ved jeg ikke helt endnu. Jeg tror lige, jeg venter med den så. Men vi havde også den her fra kittet af også. Den bliver godt nok stor. Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg ikke om. Jeg synes, vi skal gå videre til den næste side her. Eller det næste kapitel. Så lad os se, om jeg lige kan finde den. Jeg tænker, det skal nogenlunde have det samme. Men jeg tænker lige, at jeg vil proppe dem her på. Fordi så er de gjort. Og bare se temaet at gå igennem. Den her gang tror jeg faktisk, jeg bruger den her. Det går nok meget blå. Lad os lige se, om jeg kan gøre den lidt mere mat i det hår. Så den ikke er så blå. Det bliver mere blå, end det bliver noget andet her. Nej. Lad os se. Der er nogle farveblønter hernede i. Der er ikke nogen grønne der i den. Det var ikke så godt. 2 sekunder. Jeg skal lige finde min farveblønter. Jeg har fandt dem her. Og der er nemlig grøn i. Og det er Nubo. Og de kan købes, jeg mener det er hos Hintze Hobby Verden, at de kan købes dem her. Lad os lige se, om jeg skal bruge den der, den grønne der. Kan jeg se, den grønne. Så det må være den her grønne her. Nej, den grønne der. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Det er den. Så tænker jeg bare, at vi lige bare lige putter lidt på her. Bare der, hvor der er, hvor der er noget blåt. Så farver vi det bare lige med noget grønt i stedet for. Bare sådan lidt. Det er ikke så godt.
Vi vender den om. Jo, det bliver faktisk meget pænt alligevel. Vi beholder den. Jeg har en lille smule spyt på mine fingre. Det er derfor, jeg kan tvære det sådan lidt ud. Sådan der. Jeg lægger lige den her op. Det sagde jeg også, skal bruge den til nogle af de andre. Sådan der. Hov. De skal jo helst ikke sidde ens. Som sådan her. Ja. Kan jeg lige passe lidt på her. Sådan der. Sådan der. Så tager vi den næste. Vi har 5 stykker i alt. Vi ser til den næste her. Det var for langt her. Den passer meget godt i farven her. Så den skal vi have ned her og lægge. Man måske sat den lidt for meget for hinanden her til at starte med. Nej, det passer meget godt der. Der. Vi sætter den her. Så limer vi den lige fast på den anden side først her. Så putter vi lige lim på her. Så tager vi den her. Det er den der. Sådan der. Kan vi have dem her med igen. Der, cirka. Og så den sidste helt ned. Det passer meget godt. Vi siger der. Jeg havde jo besluttet mig for, at jeg ville ikke have blonder ud siderne her. Så derfor tænkte jeg, så ville jeg have sådan nogle tabs på i stedet for. Og så kunne man jo altid putte noget ekstra på dem, hvis det var det, man havde lyst til. Den første har jeg så proppet de der bling bling på der. Så det kunne jo godt være, at der kommer noget mere bling bling på de sidste her. Eller på de næste. Og den sidste, der skal være helt hernede i bunden. Tror jeg.
Vi må lige kigge. Og der var næsten helt oppe. Jeg sagde, så sidder de sådan her. Det ser meget godt ud, ikke? Tag lige en tand op. Hov. Der. Jeg sagde, den var meget blå på den anden side. Det gider vi ikke her. Det var meget blåt og rødt. Eller lyserødt og orange og ja. Det havde rigtig mange farver, lad mig sige det sådan. Sådan der. Sådan. Super. Det vi fik lavet, det blev faktisk rigtig flot, synes jeg. Alligevel. Nå, lad os se. Så har vi jo allerede fået lavet en del her, og tiden, den siger, at den er god ved os. Så skal vi have lavet lidt forskelligt her også. Jeg har taget lidt forskelligt frem. Blandt andet sådan en lille kuvert her. Og så små kuverter her. Og så har jeg lavet sådan nogle her sjove nogle her. Sådan nogle her. Det var en pose, som jeg har så har foldet sådan den her vej og den her vej. Fordi så tænker jeg, så skal den sidde et eller andet sted, og så kan den lukke op og i. Men det kunne godt være, at det allerede skulle være her, at vi skal putte den første pose på. Jeg skal bare huske at have den inde bagved her. Lad os prøve at pynte ind og se, hvordan det kommer til at se ud så. Der er jo noget bløde i det. Så vi skal have fundet på et eller andet. Vi kan putte på. Vi kan da prøve at tage noget. Vi vil lave lidt dekupage på den. Her. Kan vi prøve lidt forskellige papir her. Og jeg har selvfølgelig også taget en kopi mere af alle de der, jeg har puttet ind i her. Så det kan man også sagtens bruge til dekupage her. Putter den dernede, så har vi for eksempel noget her, vi også lige kan bruge lidt af her. Så tager vi det herfra. Se, der er lidt af en lidt træ her, vi kan bruge måske. Kan vi skal tage den der over i stedet her. Nej, det vil jeg rigtig gerne have hernede. Nu vil jeg
kigger sådan her. Sådan der. Den her hernede under. Vi kan jo altså klippe fra. Den her nede under her. Her. Kunne jeg jo godt lige klippe den her fri. Og så bruge den. Lad os lige prøve at se her. Hvis vi klipper den ned sådan her. Sådan der. Ja. Den her. Der kunne vi så godt have der. Så tror jeg, vi også tager noget bog deroppe for oven. Og den anden vej. Sådan der. Det er jo så meget godt ud. Jeg tror lige, at jeg lige med det her sammen her, så. Så vi laver lidt decoupage-agtigt. Og lige at gøre den her sådan her. Bare sådan, så den var en lidt mere lige-agtigt i det. Sådan her. Så tager vi den her. Og så sætter vi hernede. Så den her på her. Så har jeg lige et lille sted der. Der ikke er noget på. Jeg kan rykke den lidt tættere sammen. Okidoki, det gør vi. Og så kunne vi lige sætte den herude. Sådan der. Sådan der. Så skal vi bare lige sætte et eller andet sjovt noget ind her. Hvad har vi? Hvad har vi? Hvad har vi? Jeg må lige kigge. Vi kunne tage noget af det der blonde ræs her. Yes, det gør vi. Sådan der, lad os gøre det. Sådan der.
tager vi den her lige sværter til. Sværter vi lige kanterne her. Så lige noget dips på. Sådan der. Og den her så på her. Kan vi lige putte noget blonde bagved også, eller hvad? Det kan vi faktisk godt gøre. Så vi klipper den her. Fantastisk. Det sætter vi så på her om bagved. Det er lige sådan her til at starte med. Der hvor jeg tænker, at det lige skal sidde. Der sidder de der. Sådan der. Hov, vi skal også lige have noget her på det her. Sådan der. Det ser da meget godt ud. Det er første gang, jeg sådan rigtigt har lavet sådan noget decoupage-agtigt. Jeg har prøvet det et par gange, men ikke noget, jeg har været tilfreds med sådan rigtigt. Men det her ser da meget godt ud. Og jeg kan lige alt det her, jeg har revet af heroppe til siden. Sådan der. Og så kan den åbnes op her. Jeg ved ikke lige... Jo, det tror jeg faktisk vil gøre. Jeg klipper lige ned her. Fordi så håber jeg lidt, at vi kan lukke op her. Det kan vi. Det er ikke blevet klippet helt til endnu. Godt nok klippet skævt. Nå. Og nu kan vi da bruge den som en lomme også her. Og det var det, jeg gerne ville. Vi har en lomme her. Skal vi sætte den her med en lille lomme i? Eller måske på en af de andre sider. Jeg tager lige den næste. Jeg har lavet 5 styks. Så vi kan lige lægge vores bog væk her. Læg herover. Baby. Tænkte, det kan vi lige så godt lige lave nogle stykker af, når nu jeg synes, det ser godt ud. Vi skal selvfølgelig også lige have lavet noget mere indvendigt også. Så spørger der lige her. Gå videre her. Sværter vi også lige herinde i. Der. Sådan der. Vi starter bare lige med at lave de første sider her. Jeg kunne faktisk rigtig godt lide det der med de tre der.
tror, vi tager den hele her. Sådan der, yes. Kan vi ikke? Nej, vi skal have den anden vej. Så gør vi sådan der i stedet for. Sådan her op til. Ligesom sidst, og så tager vi noget af det her. Vi tager noget mere af. Det var så for meget måske. Nej. Det blev rigtig godt der måske. Så. Noget her. Sådan der. Så kan vi tage den her. Lad os se, hvad vi har her. Vi gør sådan her i stedet for. Nej, vi tager den her ind under her. Her. Så har vi sådan en, der kan gå op her. Ja. Så skal vi godt trække den der ud. Sådan der. Så er der lige et eller andet her, vi kan putte ind her på. Sådan der. Ja. Hvad skal vi så putte på et billede? Lad os se. Det kunne for eksempel være sådan en blomst her. Der skal vi så bare have noget bag i. Sådan der. Det kan også bare et lille stykke. Lad os lige prøve at klippe et lille stykke af her. Og se, hvordan det så vil se ud her. Og så et lille stykke af her. Det kan vi godt gøre. Det var der. Så vi tager lige først den her. Lige laver nogle ben, eller hvad det hedder på. Sådan for. Der. Jep, jep. Så tager vi den her. Nu tror jeg, jeg tager en lille bling bling på. Dem havde vi lagt her. Lad os se. Det skal bare være to på, eller måske tre. Vi tager tre. Der lægger vi så også lige der.
Og min pensel var her. Sådan der. Så kan det lige sidde og tørre lidt der, imens vi lige laver nummer to pose her. Sådan der. Så starter vi med at tage den her fra. Og limer. Skulle vi ikke lige klippe op først her? Så tager vi altså den store saks. Sådan der. Det blev lidt mere lidt. Lige smule. En lille smule. Sådan der. Yes. Og den her vender den her vej. Vi laver den her den anden vej. Det var vi nemlig allerede i gang med, kunne jeg se nemlig. Ja, den her var den vente. Sådan der. Og vi tager den her lille dut her. Sådan der. Så tager vi den her. Sådan der. Den her. Jeg vil prøve så vidt det er muligt, når jeg laver det her, at holde mig til kittet kun. Helst kun det kit. Mindre selvfølgelig, der er noget fra samme designer selvfølgelig. Sådan der. Så det er den her ovenpå. Jeg skal lige svare her. Så skulle vi næsten have haft et eller andet siden af de her. Ja, det er min mand, der skriver, og ham bliver altså nødt til at svare. For der tror han bare, der er noget, der er galt, og det vil jeg ikke have, han skal tro. Skulle vi prøve noget andet her måske? Jeg kan tage noget af det her hjørne her. Og så sådan der. Jeg skal lige have tiden frem igen her. Vi er også ved at løbe tør på strøm, skulle jeg til at sige. Det passer ikke. Vi er ved at løbe tør for tid. Putter vi den her på. Upsi.
Og den her på til sidst her. Sådan der, og så kan den også åbnes her. Så vi får lavet to. De bliver meget fine. Jeg skal vist have råbet neglene lidt til næste gang her. Så det jeg vil prøve på den her gang, det er, at jeg laver lidt forskelligt ting til, til hvad hedder den? Til bogen. Til Susie, kalder vi den. Sådan så det er bare lige at sætte det ind til sidst. Så det vil jeg prøve den her gang. Men jeg må hellere stoppe for nu. Og det har været super hyggeligt som altid. Og det har været så dejligt at komme rigtig i gang igen. Så jeg er bare super glad. Så til jer derude. Pas på hinanden og på jer selv. Der er nemlig ikke andre til det. Og så vil jeg bare sige tak for i dag, og tak fordi du kiggede med. Hej hej.